Hej hej, jeg er Benny One, og velkommen til en video. I dag skal vi faktisk besøge Kærestrup Chokolade på Bornholm, og vi er faktisk i deres butik lige nu i Snogebæk. Hej Peter. Hej Benny. Du er ejer af Kærestrup Chokolade, ikke? Eller en halvejer. Halvejer, din kone Birgitte. Hun er halvejer, og jeg er en halvejer. I dag skal vi faktisk lave noget chokolade. Ja. Så tænk, skal vi gå over i fabrikken, se hvad vi har af planer. Og muligheder. Og muligheder. For dem er der mange. Den her video er selvfølgelig betalt og sponsoreret af Kærestrup Chokolade. Så har jeg fået gilde på. Men mig og Peter, vi har siddet og snakket om nogle tre ting, vi rigtig gerne vil lave. Så den første ting, det var en kæmpe flødebolle. Og der skal vi så have vaniljeskum i midten, mælkechokolade udover, og bunden, der er nok, vi skal lave en stor en jo. Jo, så stor som den lige kan blive, når vi skal lave den lynhurtige hånd. Ja, og så der er du ikke stor nok kiksebunde, så vi bliver nødt til at lave en marcipanbund, som så er stor nok. Udover det, så skal vi så lave en Benny One chokolade, og der har jeg simpelthen valgt nogle ting, som jeg synes er mere godt. En hvid chokolade udenpå, og så en mælkechokolade indeni, og så fyldet, det var sådan noget karamelfyldt noget. Jeg kan godt forestille mig, hvordan det kommer til at smage, fordi det var jo ingredienser, du valgte, som jeg er helt enig i lækre. Og så til sidst skal jeg lave et kæmpe marcipanbrød på 3 kilo, og der er det selvfølgelig bare marcipan. Udover det, så putter vi også nogle karamelkugler i. Sjov nok, så karamellen sneder sig ind igen. Så skal vi komme i gang med det. Ja. Hvad skal i gang med, det er flødebollen der, ikke? For det skal være nemt, så lægger vi lige vores marcipan ind imellem to stykker bagepapir. Yes. Og så har vi sådan et rullebord, som i sin tid blev brugt hos den lokale bager. Og der er blevet rullet i tusindvis af franskbrød på det her. Nu bliver der rullet marcipan på det sådan. Meget bedre. Det er bare et alternativ til en kagerulle, ikke? Ja. Det er en meget stor kagerulle. Ja. Vi snakker om, at vi laver faktisk to flødeboller i stedet for. Så vi laver en, der er formet som hjerne, og så en, der bare er klassisk rund. Vi skal lave noget mere flødebolleskum med vanilje. På komfuret, der laver vi en sirup og vand, glukose og sukker. Yes. Som vi så koger til exactly 117 grader. Og når det rammer den temperatur, så har vi herhenne på rørmaskinen æggehvide, noget vanilje og noget vand. Og når det er pisket op og sirupen er på 117 grader, så bliver det blandet sammen og får lov at piske. Og så er skummen færdig. Så nu har den. Eller skulle jeg skære den ud først? Det er smart. Perfekt. Sådan. Det bliver super godt. Easy. Ej, man har bare helt lyst til at stikke ansigtet ind under der. Åh, Det er rent faktisk lige nu i den her mega lange maskine her. Det er faktisk bare, at chokoladen bliver nedkølet. Så kommer den så ud i den anden ende, helt dernede. Så skal sige, hvor man starter op i. 116,5. Vi vil godt ramme 117. Når den rammer 117, så er den perfekt. Sådan bliver kølet ned. Jeg har bare lyst til at spise den der. Det kan vi også. Vi kan dele den. Nej, vi skal lave flødebollen. Det er vigtigt. Okay. Så vi spiser den ikke? Nej. Okay. Altså en flødebolle på bunden vejer det mest 1,5 kilo, ikke? Jamen det er også, det bliver godt nok en stor flødebolle, altså. Så det bliver rigtig fed dag. Så er skummen klar. Skal jeg slikke den ren, siger du? Er det mit job? Det er dit job. Det er praktikanternes job. Så slikker man den bare lige ren. Vi skal have noget varmt vand, og så kan vi forme bollen, som vi gerne vil have det. En ting er sikkert, at det bliver meget svært at spise. Og det skal i hvert fald være en flødebolle, elsker. Ja, det tror jeg også. Så når man har spist sådan et marcipanbrød med karamelkugler på 3 kilo, og en flødebolle på 1 kilo, så er man også ude af mæt. Ja, og nogenlunde, ikke? Så kan man toppe det med en 6-8 stykker Benny One chokolade. Sådan ned er der, bare lige for at give min hånd der, ikke? Jeg tror, vi skal bygge det lidt op sådan der. Jeg tror faktisk, det går okay. Det går da rigtig godt, det der. Det er ikke så fint som din side, men det bliver lidt mindre. Ja, men modellenætter. Det er til mor, og det er til far. Og så skal vi faktisk bare lige drukne sin noget chokolade, ikke? Jo. Lidt hvid chokolade til jer, eller? Ja, så nu dypper du den i chokolade. Så tager du den ud over, og så hælder jeg bare kokos. Så skal jeg stå klar med kokos her, eller? Ja, tag en stor hånd med kokos. Sådan en stor her? Ja, ved du hvad? Okay. Det gør ikke noget, så rammer gulvet, eller hvad?
Nej, nej, fordi det må ikke komme op i maskinen. Det skal ikke ud her, og så må vi bare skrave gulvet. Ja, det er da kønt. Godt. Så skal den have kokos. Tror du, det er rigtigt, det der? Skal vi ikke have det herhen på den ene side af navn? Så tager vi det herovre. Yes. Ja, jeg tror, den fik godt med kokos, den der. Så godt ud. Ja, det er fornyet bund. Ej, det er smukt. Nu skal vi i gang med brødet, og det er åbenbart så meget om, at spam skal bruges til brødet. Og herover der har vi karamelkuglerne. Det er jo mega svært, jo. Og igen, så tyrer vi jo med princippet. Godt med godt på. Det bliver rigtig godt. Godt med godt på. Det er lidt svært, synes jeg. Det er godt nok svært, det her. Altså. Jeg tror, du kan tage det ud på bordet. Først går en bælgsukker på også, ikke? Så bliver det rigtig, rigtig godt. Ja, det bliver noget af brød, det der. Ja, den bliver god. Skal I se, hvor meget det her, det er jo så uden chokolade, ikke? 4,5 kilo. Ja, det er udgangspunktet. Så spørgsmålet er om, at ja, hvis vi nu laver to brød af den her, ja, og så overtrækker det, så er det perfekt. Så lader ja, vi på små 3 kilo per stykke. Jeg tror også, det bliver meget svært bare at spise den her, den er så stor, ikke? Sådan. En halv meter i det, cirka. Åh, ja. Rammer den, rammer den. Åh, nej, det gør ikke, det rammer ikke. Åh, den snitter, den snitter. Åh! Hvad gør vi? Vi er lige nødt til at lave lidt livreddende førstehjælp til det her brød. Det fik en lille skade. Blæser mig lige lidt for langt nede. Og der var kommet lige et langt bremsespor hele vejen af bånden her. Det ser meget godt ud. Er det ægte guld, eller hvad? 24 grader. Ja. Ægte julebrød. Nej, brødet. Så det er ikke noget, ikke det smadrer brød, jeg kørte noget. Ej, for helvede. Altså, jeg kan godt spise det her. Ikke alene. Nej, ikke alene. Så får du 6 års forbrug af flødeboller. Ja. Jeg tror, skal vi ikke lige lande det her? Så kan du tænke over, hvad vi gør med det her. Hvad vi gør med det. Ja. Men det vi gør nu, det er at tage det andet brød. Så tager vi det med mælkechokolade, og det gør vi i hånden. Nej, så er der ikke noget færd på gulvet, der går spildt. Ikke slet ikke to. Det har lige helt. Ej, vi snakker lidt om, at man kan skære toppen af, og så kan vi måske lige lade den på den måde. Det her har der hånden været på gulvet. Det er bare så ud. Ja. Så lægger vi brødet ned, så kører igennem, så rammer skærene først. Så hvis vi ikke hører det, eller glemmer det, så hører vi skærene først ramme gulvet, og så lander det ikke på gulvet igen. Så skal man bare køles af. Yes. Så prøver vi en gang til. Det er så derfor, der er sådan en skjold på. Det er lige meget chokolade på. Hvad siger du, Peter? Det er jo super smukt. Ja. Der var lammen, og vi står. Og der kommer brød nummer 2. Uden top. Nogle får en YouTube Playbutton, jeg får en Play Marzipan bar. Der er en mening med alting, ikke? Der er ikke noget, der er så skidt, så er det ikke godt for noget. Det er rigtigt. Hvis vi er gammel lærer Benny One. Benny One chokolade. Og der er Peter lige vist mig, hvordan man skal fylde den op. Og nu skal jeg til at gøre det selv. Prøv bare. Rolig, bare slap af, ja. Og så kan du bare glatte ud med den der, ja. Jeg kan mærke, det ikke lige noget, jeg vant til det her. Ja, så må du lige rydde det af der, sådan. Ja. Så vender du bunden i vejret på det og banker. Det går da meget godt. Og så skraver du af der, ja. Det er sgu meget, hvad du nævner med den anden her. Det er sgu meget godt. Det er okay for første gang. Så lægger vi mælkechokoladen i. Den lader vi lige gå til afkøling, og så kommer vi creme i.
Så nu kommer karamellegrænen ind. Vi lader det lige køle et øjeblik, ja. Og så trækker vi lige bare en chokoladebund henover. Nice. En god bund. Så føder vi de første Benny Wong chokolader. Ja, der er under glæde, der. Det er en dejlig lyd, når man arbejder med ikke chokolade, det der. Og de er sgu blevet meget pæne. Du lyder så overrasket. Det bliver sgu meget godt. Smager den godt, eller hvad? Nu har du smagt på den før mig. Er den god? Juri, du er ansat som produktudvikler. Smager den selv. Det er ret godt. Ja, det smager bare ret godt. Synes du selv, det var godt? Jeg synes, du er en ret skarp produktudvikler. Og for det første gang, du har været i chokoladeværkstedet, så synes jeg, du gjorde det ret godt. Jeg er specielt begejstret for Benny Wong chokoladerne. Vi skal lige frem, hvad vi har lavet her, ikke? Så vi starter her med en Benny Wong flødebolle, jeg kan godt kalde den. Meget, meget stor i forhold til min hånd her. Den har så fået den har en marcipanbund med mørk chokolade, vaniljeskum indeni. I kan se, der titter lidt ud her, og fordi den er så stor. Så er der mælkechokolade, og så drysset med kakao. Herovre, kokos. Undskyld, jeg retter på dig. Med kokos, der har vi så morhjertet, som vi kalder det. Og det er også en marcipan med mørk chokolade, og så er det flødebolleskum og hvid chokolade. Det er the good. Yes, the good stuff. The good stuff. Og det er Benny Wong chokoladen, og det er simpelthen hvid chokolade med mælkechokolade, og så er der sådan noget karamelfyldt ind i midten. Så har vi de helt store kreationer her. Her har vi et kæmpe marcipanbrød, mælkechokolade udover drysset med tryllestøv. Benny Wong brød. Benny Wong brødet uden top. Med karamelkugler. Nå ja, der er også karamelkugler i. Det havde jeg helt glemt. Ej, det kunne jeg ikke glemme, fordi det er godt med godt på. Jeg glæder mig sindssygt meget til. Nu har vi smagt den her, men nu har jeg ikke smagt de andre ting. Men du har aften for dig, og det du har hele familien, der venter på dig. Det er rigtigt. Men det er meget fedt. Det har været super sjovt. Nå, Peter, så fik jeg en masse chokolade. Ja, det var super fedt. Ja, jeg synes også, det var meget fedt. Tror du, der kommer meget stor efterspørgsel på den der Ben Wong chokolade der? Ja, det tror jeg faktisk. Jeg må sige, at den sidder lige skabet. Det er alt det bedste fra værkstedet. Det er karamel. Det er mælkechokolade, toppet med hvid chokolade, godt med godt på. Skal vi sige, at hvis folk gerne vil have det, skriv det i comments. Og så må vi se, om vi kan finde ud af at lave det. Så producerer vi Benny Wong chokolade. Men tak for at sidde. Selv tak. Mega fedt, jeg synes, det var mega fedt. Og bare se, hvordan man laver chokolade, ikke? Jo. I ekstrem størrelse også. Så vi ses meget snart. Det var ikke længe. Hej hej.